Når vi har en situation, hvor organdonation kan være en mulighed, så undersøger transplantationslægerne også på donorafdelingerne altid om livsstil og tidligere sygdomme kunne være en hindring for organdonation. I dag er udviklingen og teknologien så langt, at livsstil og tidligere sygdomme oftest ikke er en hindring for, at man godt kan donere sine organer.